Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video I dag så sidder vi inde på en server som der hedder Helte PvP Og det er en kit PvP server Fordi vi skal nemlig spille noget kit PvP i dag Og jeg skal lige huske at sige at den her video den er betalt og sponsoreret af Helte PvP Og øh, ja, jeg, jeg vælger simpelthen at optage herinde fordi øh, prøv at se den her arena her Den er da mega cool Ja, øhm, yeah. altså jeg synes den her server den er meget fedt sat op faktisk Uh, det, det, jeg vil ikke lyve for jer. Jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig cool. Og uh, der er også noget butik og noget shopværk og sådan lidt... Uh, sådan Lidt af værd. Uh, den er, en, det er en stille og rolig, hyggelig. Pvp-server. Og der er faktisk en rigtig, rigtig masse flinke personer ned i chatten, som, uh, som jeg lige skrev lidt med, inden jeg startede den her optagelse faktisk. Det, uh, det er super fedt. Uh, der vil i hvert fald være IP ned i beskrivelsen. Og uh, så er der også sådan... Jeg ved ikke, kan I huske, at jeg lavede en anden video med noget kit Pvp-server for, for noget tid siden? Øh, hvor der var et slags drop party, øh, hvor man kunne få en god start på serveren og sådan lidt af hvert Så øh, ja, hvis I kan huske den, så, øh, så er der også altså også et drop party med den her server her. Og øh, hvis I gerne vil have en god start, så øh, så kan I komme til drop party. Jeg tror det er klokken øh, klokken 19 på søndag. Så øh, så ja, der kan I komme ind på den her server her og øh, så var der altså være et drop party og så kan I få en god start på serveren. Men nok snak. Nu skal vi ud og vi skal PvP og vi skal hygge, og vi skal tæve nogle folk. Så øh, der ligger nogle ting. Nej, det er nogle dårlige ting. Dem gider jeg altså ikke at have noget med at gøre. Så skal vi lige se, om vi kan få nogle kills her. Jeg har ikke fået nogen kills Nu kan I se ude i højre side. Jeg ved, ikke, om, jeg ved faktisk ikke, om lyden den er lidt for høj. Øj, og vi skal allerede nu til at spise sådan en her. Uha, det, øh, det går vildt for os. Så prøv lige at se de her mennesker her. Der er godt nok mange. Og så kom vi herind. Ah, prøv lige at se, hvor mange der er. Oh god. Nå. Men øh, i hvert fald, så... Øh, jeg fik et kill. Jeg fik jeg to der. Nu dør jeg, nu dør jeg. Ah, kan jeg ikke lige komme ud? Øh, uh vi er rigtig tæt på at dø faktisk Jeg har stadig kun et kæde Men, i hvert fald, jeg vil gerne øh, snakke om en lille ting I den her video her Og, øh, Eller der er faktisk nogle ting, som jeg gerne vil, jeg gerne vil snakke med, med jer om uh, den første ting, det er Øh, synes I, at Pokémon Go det er ved at dø ud? Fordi jeg synes ikke, der er så mange, der spiller det nu, hvor skolen er startet igen. Øh, det var mere sådan i sommerferien og så videre. Jeg synes, det, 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 var mere det var mere på for, for nogle uger siden, må jeg indrømme. om. nu døde vi. Øv, øh, jeg ved ikke, jeg synes Pokémon Go, det er ved at dø lidt ud Altså jeg spiller det stadig sådan rimelig meget Og jeg fanger stadig Pokémons Og jeg synes stadig det er super skægt Men, men jeg ved ikke, jeg synes folk er folk mere for det jeg, jeg ved det ikke Der, ja, i må i hvert fald skrive, hvad I synes om det. Om I stadig synes, det er sjovt, om I stadig spiller det, og, og sådan lidt. Det, det, må I gerne skrive ned i kommentaren, det vil jeg nemlig rigtig, rigtig gerne høre. Og han skader meget ham der. Uha. Uh Oj. Sådan der, jeg samlede lige en potion op. Oj, han flækker bare ham der, hvad? Så, nu, nu synes jeg lige, vi skal holde kammertonen, ikke? Oh god. Ja, han spiste sådan en strength potion, gjorde han ikke? Oj, jeg har også sådan en. Sådan der. Nu er I færdige, mand. Kills for the win. Sådan der Nu synes jeg lige øh, Så må jeg lige holde op, ikke? Øj, der er en der mangler Øj, han mangler meget Nå, han døde <laughs> Okay Men i hvert fald øh, Skriv hvad I, øh, hvad I synes om Om Pokémon Go trenden Om den er ved at sådan døde Eller om den stadig er Mega på Eller hvad den er Det må I gerne skrive Det vil jeg i hvert fald rigtig gerne høre Ham der, han skader ekstremt meget Nu dør vi Gør vi ikke? Jo Okay, vi fik 9 kills Vi fik 9 kills Det er okay Det er okay Øhm um en ting, som jeg også lige hurtigt vil sige, det er med hensyn til den her subscriber server. Hov, oh, det her det skulle være nogle andre golden apples. Med hensyn til den her subscriber server, så øh, der er mange, der har været mega sådan... Øh, hvem kaster ting? Øh, tak. Nå, men i hvert fald, der er rigtig, rigtig mange, som der har været mega sådan... Uha, du gør det kun for penge og sådan noget. Altså, prøv at høre her. Hvis jeg gjorde det for penge, så havde jeg ikke betalt over 100 kroner om måneden for den her server her, som det koster lige i øjeblikket. Øh, hvis der kommer flere sådan spillere altså, der ind, så, så opgraderer jeg den nok højst sandsynligt. Altså, jeg vil ikke have at den lækker, men, men i hvert fald, det koster penge at holde den oppe, og øh, altså, det er jo ikke, altså 100 kroner, det er jo ikke det store, vel, det ved jeg godt, men, men altså, det er jo ikke, det er jo ikke fordi, at jeg vil, altså, jeg vil jo ikke tjene penge på den. Prøv nu at høre efter. Jeg sætter en server op, for at belønne dem, som, som gider at støtte mig i mit YouTube og mit streaming. Jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Min hobby. Mit, mit jeg ved ikke, om man kan kalde det et job, fordi jeg, jeg laver jo egentlig ikke rigtig noget ved siden af, udover at lave videoer hver dag og streame en gang imellem. Men altså... Jeg, jeg, gør, jeg sætter jo en server op for netop at belønne dem, som der støtter mig yderligere end, end bare at kigge med. Altså dem, som virkelig støtter mig. Så det er, jo ikke, det er jo ikke fordi, at jeg vil hive penge ud af folk eller noget som helst. Altså folk, de har fuldstændig misforstået det koncept, som jeg som jeg vil... Hvad kan man sige? Jeg ved ikke, hvad jeg kan, kan sige. det, Altså folk, de har bare misforstået det. Og det synes jeg er virkelig, virkelig ærgerligt. Fordi jeg vil jo netop gøre det for at gøre folk glade. Og gøre sådan, så folk de kan spille med mig. Og og sådan og, og belønne folk. Og give dem en ekstra fordel for netop at støtte mig, som de nu gør. Øh, og det, det synes jeg bare er blevet set på på en forkert måde. Fordi... Folk de tænker bare at jeg gør det for penge Altså prøv at høre. Hvis, I, hvis vi lige hurtigt skal komme op med med informationerne Omkring hvad Hvad, hvad man egentlig får ud af At have en øh, subscriber på Twitch Så så kan jeg lige hurtigt sige dem her Det koster cirka 5 dollars og, at, at være subscriber øh, Og det, det tænker I måske Okay det er måske meget Ja øh, yeah, det, det kan godt være det er det øh, det, det ved jeg ikke om det er det, Der er måske nogen der tænker at Jeg ved ikke hvor meget det er 30 kroner om måneden det, det er meget så, så er der også nogen der synes det er lidt Jeg ved det ikke Men altså Det er i hvert fald det som det koster at subscribe på en Twitch kanal om måneden Og øh, det jeg modtager Det er cirka halvdelen af det Så det vil altså sige at jeg, jeg modtager sådan 50% af det som i betaler Det vil sige 2,5 dollars Det vil sige at jeg modtager 15 kroner For hver gang der er en der subscriber Okay, så har vi fået de kort smidt på bordet. Øhm, lad mig så sige det på en anden måde. Hvis der måske er, nu ved jeg ikke, hvor mange der kommer ind, fordi lige nu så er den her video faktisk optaget, før jeg laver den her livestream. Jeg ved ikke, hvis der var nogen af jer, der så min livestream i går, fordi jeg livestreamer nemlig, jeg livestreamede i går, øh, og lige nu så optager jeg sådan lidt før, jeg går i gang med livestream. Men i hvert fald, hvis der er nogen, der ser den her, så den her livestream her, som jeg øh, lavede, så, så kan det også være, at jeg har forklaret det lidt der, og så kan det være, at folk de har fået en lidt stor forståelse sådan, for, hvorfor jeg åbnede den her server her. Fordi der er rigtig, rigtig mange, der har set forkert på det. Og jeg vil egentlig bare sige, at jeg, jeg har altså ikke åbnet den for at tjene penge på nogen måde. Fordi hvis jeg havde gjort det, så havde jeg nok åbnet en server, hvor man kunne købe rank for 5 600 kroner, og man ville få små ting for de penge. Altså, jeg ved ikke, jeg, jeg har, jeg lidt blandet følelse omkring sådan nogle servers. Det, jeg har ikke rigtig lyst til at udtale mig om det, Øh, men jeg støtter selvfølgelig mine venner i det, i og med at de har brugt rigtig lang tid på serverne osv., men altså jeg har ikke rigtig lyst til at, altså jeg har, jeg har prøvet at blande mig i sådan noget, og det gik bare galt, så det holder jeg mig lidt fra, prøv at se hvor meget folk de skader, det er da helt vildt, men i hvert fald, så øh, ja, det, det er et svært emne sådan noget med servers, men, men ja, jeg prøver, og og, og lave en nu har jeg så prøvet den her server her, hvor jeg, hvor jeg, vil lave den til mine subscribers på Twitch, for at belønne dem, og for at gøre dem glade, og øh, jeg, jeg er sgu ked af, at, at folk de har set forkert på det, fordi det var altså overhovedet ikke min hensigt, det var for at gøre folk glade, og jeg troede også, at det ville, det ville gøre folk glade, og jeg ved også, det er, der er også nogen, der er blevet super glade for det, og de glæder sig til at spille rigtig meget med mig, og altså, I skal se den her server, som jeg har lidt som en SMP, bare for folk, som, der, som er subscribers, det er ikke en server for alle. Det er for specielle udvalgte. Øh, og, og så kan man simpelthen bare komme ind og spille med mig, hvis man har lyst til det. Um, men altså, nu synes jeg også, at vi har snakket meget om den her server her. Fordi den her video, den skal jeg jo handle om den her server her. Um, det var egentlig bare lige, fordi jeg gerne lige ville sige det. Og fordi den her video, det, det er den video, der kommer op sådan dagen efter, jeg har streamet. Så jeg vil egentlig bare lige sige det. Men uh, i hvert fald så. Wow, vi har egentlig fået 20 kills. Men jeg har altså også været død fire gange. Men prøv at se, de her, de, de her de, her mandgeis, de bliver ved med at jagte mig. Det er faktisk rimelig irriterende. Oj fik vi lige en? Det tror jeg, vi gjorde. Så, vi fik en mere. Det går da rimelig godt. Skal vi lige tage den her strength potion. Så, nu kan de bare komme ind. Hotcha! Åh, prøv at se, skal vi lige hurtigt gå i F3 her. Så kan vi bare se killsene, der bare flyder afsted. Eller, eller næsten i hvert fald. Okay, vi går tilbage. Vi går tilbage sådan her. Jeg vil altså... Øj, vi fik ham. Sådan, mand. Jeg er på 24 kills. Det er, det er min fødselsdag. Altså, den, ja, okay, det gav ikke så meget mening, det jeg lige sagde. Det, det er fordi, jeg har fødselsdag den 24. maj, så kan jeg lige til at tænke på det. Det, det var et, okay, det gav ikke så meget mening. Whatever. Uh, jeg tror, det her Golden Apple, eller Guard Apple, det vil jeg løbe lidt ud. Nu vi er vi på 26. Skal vi, se, om vi, skal vi se, hvor mange vi kan få uden at dø? Okay, hvis vi starter counteren fra 26, skal vi så se, hvor mange vi kan få uden at dø. Jeg tror nemlig, vi kan få rimelig mange, i og med at vi har de her apples her. Skal vi lige tage ham her? Hør. Kan vi tage ham? Kan vi tage ham? Og han havde også en guard apple, tror jeg. Hør. Jeg vil gerne... Øh, okay, så nu synes jeg lige... Vent prøvede han at team ham der? Det ved jeg ikke, om han gjorde. Men han slog mig i hvert fald, så han skal ikke prøve at team. Øj, der er mange, der slår. Er vi klar? Er vi klar? Hvorcha! <laughs> vi er på 31 kills. Wow. Wow. <laughs> okay, sådan her. Men øh, apropos det der Pokémon der, så øh, jeg ved ikke, altså hvad for nogle Pokémon har I? Fordi det kunne jeg nemlig godt tænke mig at, uh, at spørge om, fordi jeg har nemlig, jeg ved ikke hvor god jeg er, jeg synes ikke jeg er så god igen, men så alligevel er der også nogen der er endnu dårligere. Men altså jeg har, min bedste Pokémon det er egentlig level eller med, med CP, 1100, jeg ved ikke om det er godt, eller om det er sådan normalt. Eller hvad det er Men øh, I må i hvert fald gerne skrive Hvad jeres be bedste pokémons er Og hvad jeres mest sjældne pokémon er Sådan om I har en Dragonite Eller en Charizard Eller sådan noget Sindssygt det, det vil jeg nemlig gerne høre Det kunne være meget sjovt Synes jeg øhm, Fordi jeg spiller det rimelig meget Nemlig Så Så det er meget sjovt Øhm Okay Hvor mange kills Vi er på 38 kills Damn Ej, Slam mand Ja okay Så så det, <laughs> det var bare mig der slog Så så Rolig nu Du skal ikke være bange Hehe <laughs> Slår dig bare lidt Ja Okay, jeg, jeg mig altså ikke rigtigt med folk. Det, det, jeg ved ikke, jeg har aldrig nogensinde brugt mig, brydt mig sådan om at team med folk inde på, på servers. Fordi øh, jeg synes ikke, det, det er fair over for dem, som man så slås mod. Altså sådan to mod en, det synes jeg ikke er fair. Så jeg har ikke lyst til at være en del af sådan et team, medmindre jeg selvfølgelig optager sig med kit eller sådan noget. Så, så ellers, udover det, så... Ej, nu døde vi. Jo. Så, så jeg har altså ikke rigtig lyst til sådan at være en del af et team eller sådan nogle ting. Øh, fordi det, det synes jeg ikke er fair. Så, så jeg vælger altså ikke at team i min, øh, min kit video Og sådan er det Det er det bare sådan, sådan, er det Okay Er vi klar? Det her det er vores sidste gear Er vi klar? Jeg synes vi er klar Så lad os prøve at løbe ud Øj, vi har glemt pil Vi har glemt pil Nej det Okay vi må samle nogen op Vi må samle nogen op Au. Er der pil her? Nej Au Det Ej nej nej det er ikke godt ham, ham her Han må have nogen pil Nej okay Ej nu stopper du Jeg har ikke pil Jeg kan ikke skyde ham Nej, hvor er det irriterende Hvorfor glemte jeg pil? Hvorfor glemte jeg at tage pil med? Gå væk! Jeg skal have pil! Stop så! Åh oh nej, Åh oh nej, Åh oh nej, Åh oh nej. Vi bliver nødt til at løbe rundt med det her på. Sådan der. Så må vi lige finde nogle pil. I skal lade være med at slå. Jeg leder efter pil. Flytter. Oi, var det pil? Jeg fik pil. Haha. Så rammer vi ikke. Okay. Det er jo godt, David. Det er rigtig godt. Sådan Kan vi få ham her? Ja, så tager du lige sådan det apple der. Det er rigtig godt. Så gider jeg jo heller ikke fight med dig, vel? Så tager vi nogle af de andre. Det er lidt bedre. Var det ham der, der tog Apple? Jeg kan ikke huske, hvem det var, der tog Apple. Ham her, han har i hvert fald ikke taget Apple. Det er sjovt, de løber hen, der slår mig, og så vil de time, når de kan se, at de er ved dø. Det, det, synes jeg er lidt komisk nogle gange. Men altså, det må de jo selv om. Så er der en der. Mester Muffin, det er Iron. Det er Iron. Øh, uh, døde han? Nej, det er han ikke. Han er ikke død endnu. Kan vi få ham? Kan vi få ham? Kan vi lige? Det var ikke ham, der døde. Jeg kan ikke se. Han er der, han er der. Mester Muffin. Kom så. Huh. Uh, det, det er hårdt at nakke iron Ej oh, ja, vi fik ham Vi fik ham Cool Cool Damn Vi nakker lige de iron det, det er sgu da egentlig meget cool Nå Cool nok uh, Skal vi se om vi kan komme op på 50 Det kan vi nok godt Fordi dem der står her de, de kæmper egentlig ikke så meget imod Som man kan se Vi er på 48 49 Og 50 Okay Den her Den er måske lidt nem Ja det Fair nok Åh oh, hvad så mand Hvad så Skal du lige have nogle slag her Ja, selvfølgelig skal du det. Så. Der er også nogen, der har sagt, at mine videoer, de skal være lidt længere. Øh, og jeg ved ikke, altså jeg kan godt prøve at lave dem lidt længere. Jeg ved ikke, jeg plejer normalt at lave dem 10-15 minutter, fordi det synes jeg er, er en okay længde. Fordi hvis jeg sidder sådan om aftenen, og jeg gerne vil se nogle YouTube-videoer, så, så kan jeg ikke rigtig så godt lide selv at se en 20 minutter lang video. Fordi det... Altså, det, det kan jeg bare ikke lide. Sådan, hvis, jeg, hvis jeg sidder om aftenen og skal se YouTube-videoer, så ser jeg ikke så 10-20 minutter lange videoer, så ser jeg mest 10-15 minutter videoer. Men altså, der er rigtig mange, der har skrevet til mig, at jeg skal prøve at lave lidt længere videoer, sådan 15-20 minutter. Altså, jeg kan godt prøve det, men... Åh, øh... hvor oh, blev han? Der var han. <laughs> jeg kan godt prøve det. Jeg kan godt prøve at lave lidt længere videoer. Så den her video, den bliver sådan lidt længere, end et normalt vil blive. Jeg ved ikke, jeg ved ikke hvor lang den bliver. Jeg har faktisk ikke nogen timer, men jeg sidder egentlig bare og spiller lige nu, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Øh... Så, så ja, yeah. jeg ved, ikke, jeg ved ikke, hvor lang den her video den er. Men, men jeg, jeg har sådan nogenlunde en fornemmelse ind i hovedet. Jeg tror, at den er omkring de... Jeg ved ikke... 12-13 minutter eller sådan noget. Så, det er sikkert helt forkert, så jeg skulle have lavet med at gætte. Men altså, så, der er sikkert masser af jer, der skriver lige, ned, lige nu nede i kommentaren sådan... Vi er oppe på øh, 20 minutter, mand. Eller ej, det, jeg tror ikke, den er på 20 minutter. Men vi er oppe på 15 minutter eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Men, øh, men, det, det må I meget gerne lade være med, fordi... Fordi når jeg, når jeg sidder og redigerer videoen, så kan jeg jo godt se, hvor lang jeg er i video, altså hvor lang videoen er. Så ja, I behøver ikke skrive det. det. Det er bare sådan, lige nu så har jeg ikke en idé om, hvor, hvor lang videoen er. Men, men, skriv endelig, hvis I gerne vil se længere videoer. Om, om det er noget, som, som, jeg skal prøve. Altså måske lave 15-20 minutter eller sådan noget. Øh, I stedet for 10-15. Det, det, må I gerne skrive. Jeg øh, må gerne skrive jeres mening. Det kan i hvert fald være fedt. Skal vi lige se. Skal vi lige op på 60 Fordi jeg tror nemlig, vi er ved at være lidt jeg, ved, jeg ved faktisk ikke, hvor lang videoen er, men jeg, jeg har lidt en fornemmelse af, at vi er deroppe omkring, hvor vi skal til at afslutte videoen. Vi er på 61 kills. Skal vi lige... Okay, vi lader være med at gable mere. Vi lader være med gable mere. Nu skal vi bare prøve at øh, holde os lidt i live, og så se, om vi kan få nogle kills. Hvor mange kills vi kan få. Og så må folk få de her gables her. den, den der nakker mig, får min gables. Så, så, siger vi så sig sådan. Det, det er meget godt. Men de her, de gider bare overhovedet ikke at kæmpe imod. Det er ikke sjovt. Vi skal finde nogen, der gider slås. Nogen, der gider slå. Ja, du gider slå. Det er godt. Det er godt. Så slås vi med dig. Okay, det gik hurtigt. Okay, nu er jeg altså også tæt på det. Så. Så lad os se her. Det er måske lidt OP, det her gear her. Så, så jeg vælger altså ikke at, at bruge alle mine golden apples og sådan noget. Det, det er måske ikke så fair. <laughs> Men altså, det var det gear. Okay, så døde vi. Så døde vi. Vi kom op på 70 kills. Wow, det er faktisk vildt mange. Det er vildt mange. Men øh, ja prøv at se her, der er også sådan en her shop her, jeg kan se, jeg har lige nu, jeg har 2500, faktisk, hvad kan man købe for det, øh, jeg kan købe mange gabbles i hvert fald, jeg kan ikke købe sådan et gardabel, jeg kan købe nogle potions og sådan lidt af hvert, jeg kan købe nogle bøger til at enchante med, Mm, det er cool nok, det er faktisk cool nok men øh, jeg ved ikke, jeg, jeg tror vi skal til at afrunde den her video her i hvert fald Så jeg vil gerne sige tusind tak fordi at I har kigget med Jeg håber I har nyt videoen Hvis I har, så gå endelig ned og smid et like og smid en kommentar Det vil i hvert fald gøre min dag bedre Og, og se at, at, at I, ja, I nyder videoen det, det, det gør mig da altid glad at se at I godt kan lide videoen Så husk at smide en kommentar husk at smide et like hvis I godt kunne lide videoen og, øh, og så ses vi bare i en anden video Kan I have det godt til vi ses igen Hej hej det er helt frivilligt og øh, jeg kommer selvfølgelig også til at spille med en masse af min, øh, mine andre ser. til øh, til for eksempel øh, det ved jeg ikke skype, nej skype, øh, det, eller sådan noget jeg, jeg spiller jeg spiller tit min serier lidt øh, og nu øh,